Pilsen ad. Hvad så sammen, og velkommen til den her video. I dag står vi altså et lidt anderledes sted. Vi står nemlig ude på en fodboldbane, og klokken lige nu er... Klokken er 23.00 lige nu, men for 2 år siden, der lavede jeg altså en video sammen med min fætter Otto, og vi lavede en crossbar challenge, og den tog I pissegodt imod. Så derfor tænker jeg, at vi skal lave en 2'er. Så Otto, kom ind i studiet. Kom ind i studiet. Så her har vi simpelthen min fætter Otto. Kan vi lige få en god intro til ham? Du er simpelthen kommet ind igen, og hvem var det, der vandt sidste gang? Det var dig. Vi har altså fået 3 overlæggere ind i dag. Den nederste, den midterste og den øverste. Og det foregår på lidt anderledes måder den her gang. Fordi den nederste, den giver simpelthen 1 point, hvis vi rammer den. Den midterste giver 2 point, og den øverste giver 3 point. Så vi spiller til 10 point i alt. Så den første, der får 10 point, er simpelthen vinderen. Og Otto, kan du hente straffen til taberen? Ligesom sidst, så fik vi jo en straf til taberen. Og hvad var det, Otto? Ah. Vi skal simpelthen æde chili, eller ikke vi, men det skal taberen, som nok bliver Otto. Men i hvert fald, så er der 4 chilier her. Hvor mange chilier skal vi æde? 2. 2? Taberen tager 2. Taberen tager 2 chilier. Så følg med til slut, hvis I kan lide at se os lide. Skal jeg starte, eller skal du starte? Jeg tænker, at damerne først. Er det ikke det, man kalder det? Så lad os egentlig bare hoppe ind til det. Det er dårligt. Han viser simpelthen begge skud. Hvis I nogenlunde kan ane den der hvide streg i sandet, eller i græsset hedder det, så det er der, altså derfor, vi skyder. Barcelona, it's my club. Liverpool er bedre. Jeg tænker, vi går efter den øverste. Det var præcis ligesom mig. Det kan godt blive en lang video, det her. Hvad er det? Altså, vi skal ikke ramme stolpen. Vi skal ramme overlæggeren. Jeg er klar, jeg finesser den. Så kommer Otto. To runder, 0 point. Han rammer simpelthen. 1-0. Et point. Et point til Visus, det kommer altså op lige der. To runder hver. Jeg har altså 2 point, Otto har 0. Ja. Kom igen, Otto. Det er fordi, jeg er vant til at score og ikke at ramme overlæggeren. 2-0, Otto. Du er altså en presset mand. Hvad mindre du rammer altså den øverste overlægger, hvilket er rimelig svært. Jeg har forstået hånden. Ja, hånden. Ikke penet, Otto. Otto, kom, du har den. No way. Ja. Nej! Nej. Hørte I, hvad jeg sagde før, gutter? Hørte I, hvad jeg sagde? Du er altså en presset mand. Medmindre du rammer altså den øverste overlægger, hvilket er rimelig svært. Så det står 3-2 til Otto, og så spiller 3 under, og så spiller 2 under. Klods. Very close. Kan vi du sætte føringen? Er det så det simpelthen? Hvis den havde ramt igen, ikke? Altså, jeg har ramt den lille 3 gange, og også har kun ramt overlæggeren 1 gang. Eller, men altså, nej, 2 gange. Det er svittet! Ej, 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 ej. 4-3. No way. Hvad står den? 4-3 til mig. 4-3 til Otto. Otto har brugt 4 runder, jeg har brugt 3. Pray the Lord. Ja! Og så tager føringen efter 4 runder. Jeg skal virkelig ikke have den chili. 2 chilier. Åh, 2. Åh. Åh. Jeg har altså muligheden for at udligne nu, gutter. Jeg lopper den. Jeg prøver en ny taktik. Jeg prøver at loppe den, okay? Det er min nye taktik, der virker. Nu fyrer vi egentlig bare. Jeg ligger mig i spidsen. 5-4 til Visus. Show me what you got. Har han den? Har han den? Han!
Jeg er simpelthen stadig bagud, og jeg har spillet en rundt mere. Skal vi bruge loptaktikken igen, gutter? Det virker ikke. Det er bare Yeah! Otto, han kan lugte en lille chili. Kan I mærke comebacket, boys? Oh shit. Hent bolden selv, jeg gider ikke hente bolden. Hent bolden, hent bolden. Skal jeg afgøre det? Nu skal jeg afgøre det, gutter. Læg mærke til den mellemste overlæg. De har bare klippet alle de gange hvor, ud, hvor det er, du missede, eller hvad? Jeg er simpelthen stadig bagud 7-4 med en rundt spillet med 3-2, run, prove it! Kom igen. Kan du mærke comebacket? Han kan ikke mærke comebacket. Nej! Du henter! Hvis du skulle have en rating i FIFA, Otto, så ville den godt nok være 99. Show me what you got, Otto. Skal jeg virkelig? Ja. Du kan stadig tage køring, også hvis du har den, og skriver den. Siv, Siv! Nej! Hvad siger du så, Thomas? To gange? Men comebacket, det lever! Ja. Det lever! Det, gutter, det er godt med Otto. Han har brugt en runde mere end mig, og den står stadig 7-7. Hvilket siger faktisk, at jeg fører. Okay. Så Otto, ud med dig, Otto. Let's go! Pølse noget. Nej. Lad nu bare. Nej. Ikke det der. Hør, jeg synes bare, vi skal have det overstået, ikke? Jeg ved ikke, om I kan se det i mørke, men på skalaen, så er de altså en 7 eller 8, jeg ved ikke, hvad for en det er. Nej, men det er de samme farver, de smager lige meget. De skulle sgu da Cayenne. De er lige stærk. Skal vi sige, at jeg tager den her til? Ja. Men klar? Jeg er en sympatisk vinder, så skål altså. Og så, ja. Det smager pøderfugt. Jeg vil bare sige tusind tak, fordi I så med på den her video. Er I nye på kanalen, må I meget gerne subscribe. Jeg kan se, at over 50% af jer ikke er subscribet. Men i hvert fald, gutter, så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I så med på den her video. Og jeg kan godt mærke, at jeg skal have flere chilier for i dag også. Han synes, jeg smagte en peberfrugt, men jeg kan godt mærke, at det brænder lidt, og jeg skal have noget mælk, der kan i hvert fald, tusind tak, fordi I var med. I ses i næste video. Link til vores Instagram i biografien.